I videoen her viser jeg øvelsen Dumbbell RDL, som er en forkortelse for Dumbbell Romanian Deadlift, så altså en romansk dødløft med håndvægte. Som du kan se her, så sørger jeg for, at min hofte, altså rumpen, den kører lige tilbage. Jeg har en god, stabil grund, det vil sige, at jeg hverken ved at ryge fremover eller tilbage. Mine fødder er solidt plantet i jorden, og så er mine knæ bløde, det vil sige, at de ikke er helt stive, som de er i, eller låste, som de er i en stivbenet dødløft. Her kan du se den forfra. Jeg kører håndvægtene ned til midt på skinnebenet eller lige under, og ikke længere simpelthen, fordi det er ikke en fordel at køre længere ned. Vi vil kun komme ned der til midt på skinnebenet, så vi kan sørge for at holde den her position, hvor overkroppen stadigvæk er i en lille vinkel opad. Vi vil rigtig gerne om at have fat i hele bagkæden, det vil sige baglårene, ballerne og hele ryggen. En af de fejl, jeg ser rigtig, rigtig ofte, det er, at man bøjer ned i rumpen. Du kan se her, hvordan min hofte, den flytter sig en 10, 15, 20 cm nedad, og jeg bøjer mere i knæene. Og det gør så får jeg på ingen måde fat i den her bagkæde. En anden ting er, at jeg runder i ryggen og prøver at komme dybere ned, end hvad der er nødvendigt. Det vil sige, at håndvægtene kommer helt ned til. Igen, jeg får ikke rigtig fat i bagkæden. Det her det er lidt mere en Jefferson curl, som ikke er det, som vi prøver at udføre her. Det jeg rigtig ofte forklarer til mine klienter, det er, at du skal forestille dig, at jeg står bagved, for eksempel med en elastik, ligesom jeg har sat op her i en bar, og så hiver jeg simpelthen, og der skal du gerne kunne se, at hoften ryger lige tilbage, og du får fat i baglåren. Så elastikken har altså en lige vinkel, når jeg kører tilbage, og ikke ligesom den, hvor jeg gik ned i knæene, hvor elastikken peger nedad. En anden måde, jeg tit fortæller på, det er, at du skal forestille dig, at der er en dør bag ved dig, som du ligesom vil lukke med rumpen. Når du kan se her, hvor hoften kører nedad, jamen så rumpen bliver slet ikke skudt længere tilbage. Det gør den i stedet for her. Så rumpen skal altså skydes tilbage, brystet højt ned til midten, så kommer du om og rammer den dør, og vil kunne lukke døren med bagdelen. Rigtig god fornøjelse.